Altså, kommissionen er selvfølgelig taknemmelig for alle oplysninger, som jeg er blevet meget glad, hvis I der ikke er alle mine film ude på YouTube. De sidste par dage har vi ikke hørt noget, og det er bare så, I ved det, så nu ved I det. Indtil for kort tid siden, leder for første gang siger ord til medier heroppe. Ja. Han siger, at de her oplysninger, som Flemming Thue Jensen bringer til bordet, de er altså nye for dem. Og derfor vil de også meget gerne have en forklaring fra danskeren selv. Ja. Nu har du tidligere fortalt mig, at I er politibetjent på to forskellige tidspunkter. Ja. Og det er jo rent service-lyde af dem, fordi vi har ikke noget med efterforskningen at gøre. Vi skal koncentrere os om kendsgerningerne. Men fordi jeg synes, at det er noget, der var værd at koncentrere sig om, så siger jeg det til en kriminel, at jeg siger, hvem jeg er, hvad jeg skal. Og så siger jeg til dem, jeg tror lige, I skal fokusere lidt på nogle ting, som kan have stor indflydelse på opklaringen. Ja. Har politiet ved automatisk adgang til søforklaringen? Ja, selvfølgelig. Fordi der bliver jo lavet referater, som søforklaringen også har fået en masse informationer. Ja. At så var deres efterforskning i gode hænder og bare kørt på skinner. Hej, min lille skat. To betjentes reaktion på det, du sagde? Nej. Ikke hvor politiet har været kendt med. Det sagde en norsk politiinspektør. Det er jo også på tide, de melder ud. Der står lige nu, at Flemming har sagt til politiet, hvad han vidste. Ja. Og nu må jeg de der gerne vil tale med ham om det. Det er jo spændende. Altså, det kan jo sådan set kun være godt.